grunden til, at Tanja er her i dag, er jo for ligesom at fortælle en masse DR-medarbejdere om, hvem de digitalt indfødte eller Generation Z er. Fordi det er et begreb, som vi snakker meget om herude, og som hele verden jo på en eller anden måde snakker om, at det er dem, man ligesom skal have fat i eller sådan ramme, hvis man skal noget, ikke? Den her generation er den mest polariserede generation siden generationerne før feudalsamfundet blev ophævet. Blandt andet skudt godt på vej af den teknologiske udvikling, som polariserer, fordi den skaber, den gør alting muligt. Hvis du vil være iværksætter, hvis du vil stifte et firma, så kan du gøre det på 10 minutter på nettet. Hvis du vil uddanne dig, det kan du også gøre på egen hånd, hvis du er dygtig nok, ressourcestærk nok, så at sige. Og det skubber i høj grad til den polarisering. Hvis du skal have et projekt, der virker om 2 til 3 år, så giver det rigtig god mening at kigge på innovatørerne. For der vil deres adfærd begynde typisk at blive mainstream. Hvis du som i det kommende kommunalvalg og regionsvalg, hvor vi også laver et lille kampagneprojekt, skal have et projekt, der virker her nu, hvis du vil have et her nu billede af, hvor de fleste unge er henne, så er det selvfølgelig mainstream-segmentet, man skal orientere sig efter. Så jeg vil nu med udgangspunkt i vores analyser gennemgå en række karakteristika fra hver af de her segmenter. Og alle tre segmenter kan I se som jeres målgruppe i virkeligheden. Der hvor man primært ser indhold på, hvis vi kigger i hvert fald på det store mainstream billede, så vil det typisk være YouTube. Og streaming og on demand og alle de her ting, som jeg bare ved, I alle sammen på en eller anden måde godt ved, fordi det fylder så meget i statistikkerne, og det fylder så meget i mediebilledet på forhånd. Ligesom hele denne her tanke omkring engagement og content making er rigtig, rigtig stort. Altså noget af det, som er rigtig vigtigt, også når sådan som for eksempel Lille Gammeltoft skal lave en festival, der skal fungere for et yngre segment. Jeg tror faktisk, at hendes målgruppe var de 25-40-årige, så lidt ældre, men det vil også gå i forhold til dem her. Det er sådan det her. Er det Instagrammable? Noget af det, som jo altid er interessant, når man beskæftiger sig med tendenser. Og der vil Bauman og hele den her bølge, den holder bare for altid. Vi vil altid bevæge os fra en tese til en antitese, og så kommer der på en eller anden måde, på et eller andet tidspunkt, en syntese. Noget af det, som vi kan se i forhold til den digitale indfødthed, det er, at den her generation langt hen ad vejen, indtil for nyligt, indtil for et par år siden, men langt hen ad vejen, på nettet har opført sig lidt, og det er ikke mærkeligt, men som et barn i en slikbutik, der er bare gået amok. Og det er jo det, vi lidt også ser manifestere sig blandt mainstream nu, og i høj grad i øvrigt blandt voksensegmentet, ikke? Mit segment. Men starten på hele denne her social media bølge var selvfølgelig, at man skulle nærmest dokumentere hvert et skridt, man tog. Man skulle nærmest tage billeder hele tiden, man skulle hele tiden skabe, man skulle hele tiden være på. Og det er jo så det, vi i høj grad ser er blevet pop eller mode i mainstream segmentet. Men det vi så ser endnu, som jeg nævnte i den her klasse på Østerbro, som et begyndende oprør, som en begyndende modtendens, og det er ikke mærkeligt, det er, at det pludselig igen er begyndt at være sejt. Det er ikke, fordi de ikke har smartphones. Det tror jeg ikke, at det er meget, meget få unge, jeg har mødt, og så bliver det lige pludselig måske noget politisk mere end en tendens, og det skal man altid sondre imellem. Men det begynder at være rigtig sejt som supplement til smartphonen at have en Nokia, der ikke kan gå på nettet. Og så har man smartphone liggende derhjemme, og bruger den selvfølgelig nogle gange. Den digitale dannelse er i innovatørsegmentet langt hen ad vejen ved at blive komplet, når vi taler det unge segment. Det betyder også, at sådan nogle begreber som det at holde mobilfri i søndage, det at være nærværende, det langsomme, det at være til stede, alt det, der i nu et årti har været en mangelvare, det begynder at blive status og prestige. Og det er jo det, vi interesserer os for. Det, der er det sidste helt nye inden for i det her segment, det er sådan en festival, og jeg ved ikke, om I kender den, der hedder Flerdagsdrøm.
Og det er, sådan, det er virkelig ligesom at se sådan et déjà vu. Jeg kan faktisk ikke forstå, at der ikke er nogen medier, der har interesseret sig for den festival, fordi det er totalt déjà vu. Det er selvfølgelig en make-orienteret festival, hvor alle, der kommer, har en rolle, hvad enten man så er kok eller musiker eller lignende. Og så bruger man simpelthen skovens ressourcer. Der er også nogen, der render rundt og fælder træer og bygger scener af den osv. Og det er sådan, Woodstock er på en eller anden måde blevet til flerdagsdrøm. Hvis vi ser nyheder, så synes jeg, der er en ting, der er interessant for jer. En af de guruer, der sådan, eller en af dem, der bliver trukket frem som guru, det er en gut, der hedder DeFranco. Og det, de godt kan lide ved ham, det er, at han breaker sent. Og det har jo været meget op i tiden, at det her breaking news, og nu skal vi bare være først ude med det hele. Og jeg oplever, at det er ikke jer, jeg har oplevet, men jeg har oplevet generelt, at der har været en tendens til, at man tror, at det er det, de unge vil have. Og det synspunkt vil jeg gerne udfordre en lille bitte smule, fordi det, jeg oplever, de unge vil have, og særligt når vi taler innovatørerne, så er det en eller anden form for seriøsitet. Så hellere at se DeFranco, hvis hans historie er lidt ekstra researchet, hvis man til gengæld så også kan stole på det, der kommer ud. Det ser jeg som en, og særligt når vi taler denne her liga gulddreng. Hvem er det? Jeg ved ikke, hvem det er. Altså, om ham eller hun, der sagde det, reelt set ikke vidste, eller om det var prestige ikke at vide det, det er sådan set ligegyldigt. Det er bare interessant. Og det er bare en interessant tendens, og det er et interessant oprør. Jeg vil vide alt om G7, men jeg gider ikke bruge mere end 20 minutter på det. Så altså mere langsomt skal det heller ikke være. Bare lige for at sætte i perspektiv, fordi jeg kan godt forstå noget andet ved langsomt, end Isak forstår ved langsomt. Kurt skal sagt, TED og Nerdwriter One er helt perfekte til formålet. Jeg vil have specifik viden serveret i lægemandsbrug. Hvis ikke det kan kommunikeres på 20 minutter, så er det sløset skrevet, ligesom bøgerne på universitetet. Jeg følger mennesker, ikke big codes. Jeg vil aldrig subscribe til en DR YouTube-kanal. De store medier skal være et netværk af kanaler, i stedet for at være et stort, upersonligt imperium. Det er måske også noget, man kunne tænke over. Så kommer vi til den sidste målgruppe, som jo også er en målgruppe, men som bare har nogle markant andre karakteristika end den forrige. Men det er meget sådan det, der er sjovt, fake news, YouTube fails, altså hvor folk, altså sådan noget lidt, altså egentlig sådan lidt ondt, men det er der jo også, husk det jo, altså vi vil vurdere, at det er 20% af den her ungdomsgeneration, der faktisk synes, det her det er fedt, ikke? Så jeg har skrevet Fie Laursen på, som er en blogger, som også et eksempel for det her sådan lidt bitchy, lidt ondskabsfulde univers. Nu var der lige den her i går på DR2, så et univers på Facebook, der hedder Offensimentum, altså hvor man simpelthen også udstiller andre mennesker. Det er jo også stort, de har også over 100.000, tror jeg, brugere på sitet. Der er sådan et helt begreb inden for det her sådan saying, som er meget sådan noget in it for the lulz. Altså, man tænker ikke rigtig over, hvorfor man gør det. Det er jo bare for sjov. Det er jo bare sådan noget for the lulz-agtigt. Jeg synes, at Tanjas foredrag om Generation Z var sindssygt fedt. Altså, det er så tydeligt at mærke, at hun virkelig, virkelig ved meget om det, hun taler om. Og den der segmentering i innovatører og laggards som mainstream giver sindssygt god mening, fordi det jo netop ikke er på tværs af sådan aldersgrupper nødvendigvis, at man finder de mest sådan de mest oplagte skel, men i forhold til, hvad interesserer dem, og hvordan bruger de medier, og hvilke sådan, hvor langt fremme er de i forhold til forskellige trends og sådan nogle ting. Ja, det er jo sindssygt fedt, og meget, meget brugbart i forhold til det, vi laver.